Sidste gang vi var i parken, der opdagede vi, at de havde en jacuzzi inde i træen i omklædningsrummet. Ja. Har du et badedyr med dig ind i morgen, ligesom FCK-fansene? Et badedyr? Det kan da godt være, at jeg tager et badedyr med i morgen. Ja. Det kunne da være ret sjovt efter kampen. Ja. Hvorfor det, tror du, det bliver så? Det bliver... Jeg ved sgu ikke, en krokodille eller sådan noget. Hvad når du bruger? Det var den, jeg havde ønsket mig.